Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er endelig tilbage efter en måned, og jeg har lige filmet en chit-chat, gør dig klar med mig, hvor jeg forklarer alt det her. Så glæder jeg til næste fredag, hvor jeg vil forklare jer en hel del mere om det her. Og hvorfor der kun går en hel uge, før I ser mig igen, osv. Men i dag, der skal vi lave en Panda Palette finale. Hvilket jeg er så excited om. Eller over. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Og brugte den lille baby op, men inden jeg viser jer skønheden, så vil jeg vise jer, hvordan der så ud i sidste måned. Skal vi ikke bare hoppe ind i det? Den her, den er helt 100% tom. Jeg har ikke én krumme øjenskygge tilbage overhovedet. Jeg har brugt de 12 øjenskygge op, og sidste måned, der var der 4 øjenskygge tilbage. Det vil sige, der var en grå øjenskygge her, som jeg har brugt op like, i går. Og en blå øjenskygge, som virkelig holdt ud længe, men den er væk nu. Endelig. Og så har jeg den her Crease Shade, som var den her brune, rigtig, rigtig flotte brune farve, som jeg virkelig, virkelig savner. Fordi jeg har ikke brugt den i dag, og jeg har brugt min C-palette, og der er næsten ikke rigtig været noget til min crease, så det var så lidt, jeg skal bruge. Og så havde jeg min mørkegrønne øjenskygge her, som jeg brugte i mit outer corner og på min nederste øjenvipkant. Men den her lille skønhed, den er færdig nu, og jeg er mega, mega excited over det, fordi at men altså, det er 8 måneder. Det er sindssygt, at jeg har brugt den her. De to blushes, som der plejer at være her, dem har jeg lige puttet ind i min C-palette. Og jeg vil lige vise jer meget, meget forsigtigt, hvordan den her ser ud. De ser sådan her ud, mine to blushes, som der var i min palette her. Så dem har jeg lige puttet ind i min C-palette. Da jeg lige filmede min engelske video lige før, der røg den her øjenskygge halv af, så den skal repress på et tidspunkt. Jeg har lige brokket mig over den i min chit-chat, gør det klar med mig video. Om at den overhovedet ikke var pigmenteret, og det er den heller ikke. Så det kan ske, at den bliver det nu, ved at jeg represser den. Så mine fremtidige planer for Panda Palette, det er, at jeg afslutter den her serie nu. Og så i de næste 4 måneder, der laver jeg ikke noget i Panda Palette. Jeg bruger nok nogle øjenskygge op i nogle Project Pan, som jeg har planlagt. Jeg bruger ikke en bestemt palette op i de næste 4 måneder, fordi der kun er 4 måneder, og jeg gerne vil have et år til at gøre det. Så leger jeg rundt med alle mine øjenskygge i min kollektion osv. indtil måske januar, hvor jeg bestemmer mig for, om jeg vil blive ved med at lege rundt med mine paletter, eller om jeg vil bruge nogle paletter op. Fordi jeg har nogle quartz og nogle duos og så videre, som jeg tænker, at jeg kunne bruge op. Hvis det var, fordi at jeg bruger dem aldrig. Jeg kan rigtig godt lide store paletter, hvor der er en hel del sådan variation og øjenskygge, jeg leger med. Men jeg har også overvejet at bruge den her, min C-palette, op. Fordi den er også ved at blive gammel, fordi at øjenskyggerne, de falder fra hinanden, basically. Så det har jeg også overvejet. Så jeg vil blive glad for, hvis I sagde, hvad I gerne vil se. Fordi jeg er lidt game på det hele. Lad os sige det sådan. Jeg har også overvejet det der one month palette, hvor man tager en palette hver måned, og så går man ligesom i dybden med den og leger rundt med den for at ligesom bruge sin øjenskygge i sin kollektion. Men det er ligesom det, jeg tænker, at jeg vil gøre de næste 4 måneder fremad endnu her. Så det er sådan lidt, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil. Det var alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide at følge med i den her serie, fordi den, som jeg sagde før, så slutter den nu. Så håber jeg bare, I har lyst til at følge med i en fremtidig serie, jeg laver omkring Panda Palette, fordi at jeg er helt sikker på, det er ikke sidste gang, I ser sådan en her video fra mig, for jeg synes, det er mega, mega sejt at kunne sige, at man har brugt en palette op. Nu har jeg faktisk brugt 2 paletter op. Så jeg håber, du kunne lide den her serie, og hvis du har lyst til at se flere af Project Pans og alt sådan noget, så bliv ved med at se med på min kanal, fordi det er det, jeg laver. Det er det, jeg godt kan lide. Så jeg håber, du kunne lide at se med, og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!